Det var det, vi snakkede om på skolen. Er det nogen, I ved, som ikke kommer i dag? Mette, hun kommer ikke. Hvad siger du? Mette? Mette. Nej. Mira, hun kommer heller ikke. Nej. Hvad sker? Men jeg tænker, vi mangler Mette og Chris. Og der er mere. Simon. Og Simon, ja. Hører de sammen, eller? Ja. Okay. Og jeg så ikke om Mette der. Er det hende, der kommer? Nej, det er Mette derovre. Nå, vi er fru ikke. Ja, okay. Men Mette der kommer ikke. Ja, det mener jeg. Hun kommer. Ja, for vi mangler to mere. Det jeg har ikke hørt andet. Nej. Jeg tror, i går der kom de også om lige 5 minutter. Kom de lige lidt over? Ja, det mener jeg. Ja. Det var noget trafik, tror jeg. Ja. Hvad er det, du på? Kom Maria ikke i dag, så? Ja, ja. Hun kom her. Skal vi gå så småt i gang? Ja. Godt. Hvad er det, du på? Programmet i dag, det har I nok set, men først kommer Maria lige på og giver jer noget orientering, en ny orientering, der er kommet ud over programmet. Så vil jeg fortælle lidt om dagens tema, sådan en kort introduktion. Og så kommer der 2 ingeniører fra Rambøl og fortæller om indeklima og energitemaet og har et oplæg. Begge oplæggene ligger ude i dropboxen allerede på det her tidspunkt. Det vi så også har snakket om, som vi lige kunne tage nu, det er, at i morgen er der planlagt, at de vejledere, der er her i morgen, går rundt i grupperne, og så ligesom ikke laver en midtvejs evaluering, men og heller ikke, hvad I kalder det, kritik op hos jer, men alligevel sådan lige følger lidt op på, at I præsenterer, hvor langt er I, og hvor langt tror I, I kommer, og hvordan ser det ud med jeres tidsplan, og sådan ligesom lige, sådan vi godt lige vil have et indtryk af, om I er godt med. Så det er planlagt, at de går rundt nok samlet i morgen, og tager hver gruppe for sig. Og for at knytte en kommentar til det, så det er ikke for at evaluere jer, eller ligesom finde ud af, hvad et niveau er på. Det er simpelthen for at være sikker på, at der ikke er nogen, der kører ud af en tangent eller sidespor, og ikke lige når at komme tilbage på rette kø, inden I skal aflevere. Så det er egentlig for jeres skyld at sikre, at I ligesom er godt på vej til rigtige sted. Ja. Og også tilbyder, hvis I føler, I har brug for noget ekstra hjælp og sådan noget, så er det jo bare med at sige til hende også. Og det kan måske virke lidt voldsomt, at vi kommer 3 mand, så, eller I, hvem det nu er, jeg kan huske, hvem der er på i morgen. Men det er simpelthen også for at sikre, at alle 3 fagligheder er repræsenteret, sådan så at hvis der skulle være nogle diskussioner, at der ikke er nogen, der føler sig som særlig sårbare eller udsatte, så er der ligesom en vejleder med til at ligesom bakke op og støtte op omkring, hvis der skulle være en tværfaglig diskussion. Ja. Så det er derfor.
Men du havde noget andet? Ja, ingen Jessica på, så ville jeg bare lige... Jeg havde nogle informationer. Men det slog mig også, jeg ved ikke, om I selv har tænkt over det, men i dag er det jo onsdag. Og det vil sige, at nu er jeg faktisk mere end halvvejs igennem det her forløb. Det kan godt være, det ikke føles sådan, men det er jeg faktisk. Fordi fredag næste uge, det går jeg væk. Så det er sådan lidt vildt at tænke på. Det kan også godt være, det kilder lidt i maven, når man tænker på, at man har en masse ting, man skal nå inden, og det er klar, og så videre. Men jeg vil jo igen understrege, og det vil vi som vejleder, at I er jo ikke, det er jo ikke en nem opgave, I bliver sat på. Det er vi fuldstændig klar over. Det er en svær opgave at skulle forholde sig til at løse noget helt konkret, og samtidig have alle de her bløde og tværfaglige diskussioner og processer og beskrivelser i gang. Husk lige på, at nogle gange så kan det være en god idé, uanset om det er et konkret forslag, man kigger på, eller en blød diskussion, kan man nogle gange være nødt til at bare lige lade den være åben, for lige at lave noget andet, og så komme tilbage igen. Jeg tror, det er vigtigt, hvis I skal kunne nå i mål, at I tænker i parallelle processer, ikke også? Så I ikke sådan kører fast. Men husk på alle de her ting, alle de udfordringer, I står i. Det er vi som vejleder så utroligt glade for, at I har prøvet, og nogle har endda prøvet, for eksempel i nogle grupper, hvor I har skiftet kasketter. Der har været nogle konstruktører, der har påtaget sig de ting, som arkitekten normalt gør. Og det er meget sjovt at få lov til at, i hvert fald for os, at se udefra, fordi det gør et eller andet, og det kan være, at I ikke selv kan se det nu, men når jeg kommer ud på den anden side, så håber vi, at I har lært rigtig meget af det. Var det de sidste? Det var sådan en tre personer, vi manglede. Ja, fire. I næste uge, vi har lige fået besked på, at dem, der har støttet det her projekt, Grundejernes Investeringsfond, som sidder over København, de er meget interesseret i det her, i det her projekt, og de vil rigtig gerne komme herover og se, hvad det er, vi og I laver. Så de kommer forbi på onsdag i næste uge, mellem klokken 1 og klokken 3. Og vi ved godt, at I er i afleveringsmode på det tidspunkt. I sidder med nogle deadlines, og skal få tingene til at passe sammen, og I skal få den der booklet til at blive sat op på trykkes og så videre. Og det ved de også godt. Så ingen ko på isen i forhold til det. I skal bare gøre, som I plejer, og det I havde tænkt i forvejen. De kommer kun for at være en lille flue på væggen, og ligesom gå rundt og se, hvordan er det, I arbejder sammen, og hvordan er diskussionen. Og så prøv lige at ikke tænke så meget over dem, kan man sige. Men så vil de også gerne derudover snakke med 1-2 personer fra hver gruppe, og det tager 5-10 minutter. Det er Søren Meyer som deres udviklingschef, og så deres kommunikationschef, Bo Bjerre Hansen, som kommer over, så vil de skrive en artikel, som kom i fagbladene. Så hvis der er nogen, der gerne sådan, ikke har mod på at få sit navn ud i en artikel, hvor man udtaler sig med problemerne igen, det er jo også noget, man kan tage med til en fremtidig arbejdsgiver, for eksempel. Altså, så de kommer forbi på onsdag næste uge mellem 13 og 15. Så det er rigtig vigtigt, at I i hvert fald er her omkring i det tidsrum, så det lige gik forbi. Er der nogle spørgsmål til det? Jeg tænkte på en ting med vores klasse. Ja. Vi får det ved, at næste uge der starter holdene op her på skolen. Og de pladser, vi sidder i. De der lokaler i F-blokken? Det var rengøringsdagen, der sagde, at de skulle tages i brug på mandag. Nå, men om det, jeg ved ikke noget om det andet, end jeg hørte noget. Ja, det er godt, du siger det. Det følger vi op på. Jeg er ret sikker på, at Kit har booket den i alle 3 uger. Men samtidig så kan det godt være, at hun har booket et sted, og så nogle andre har booket et andet sted. Ja, det følger jeg lige op på. Fint. Har I også talt med rengøringsdamen om at viske tavler og sådan noget? Nej. Jeg kunne forstå, at det var jeres gruppe, der havde... Ja, og tak for billedet. Ja, velkommen. Det var rent held i uheld. Ja. Men det er jo sådan noget, der kan ske, så kan det være god idé at sige eller skrive. Lad venligt stå. Så, men okay, det følger jeg op på, den der. Så. Okay. Ja, andre ting. Så vil vi begynde på så småt på dagens tema, som er indeklima og energi. Og det første billede, har I alle sammen genkendt det? Har I alle sammen været nede i kælderen i bygningen? Eller?
Det skulle jo nok have været, fordi det er jo egentlig, der foregår jo ret. Det er meget spændende nede i sådan en kælder på sådan til sådan nogle byggerier her, ikke? I kan nå det nu, skal jeg lige sige til Signe, fordi vi kan få nøglen, og jeg kan følge med jer derned og hjælpe jer lidt med at fortælle, hvad det egentlig er, vi ser. Jeg ved godt, at det er ikke fordi, I skal herned og arbejde ret meget, men det er trods alt her, vi får vores varme og vores varme vand og koldt vand ud fra. Men ellers, så skal vi jo altid her starte med nogle citater. Og de citater, jeg har valgt, det er et citat fra min tidligere chef, som nu er Stine Tand højere op i VIA med Lotte Tøresen. Og det kan I lige prøve at læse. Det er en typisk ingeniør udtalelse. Det er jo energien i sig. Indeklimaet egentlig, som vi beskæftiger os meget med. Hvis I vil læse mere, så er der et link til selve artiklen. Der er også direktøren for Foreningen af Rådgivende Ingeniører, Henrik Gave, der har været inde og udtale sig om rentable renoveringsmuligheder. Det går nok offentlige bygninger, men det behøver det jo ikke at være. Fokuser på helheden. Helheden er noget af det, som vi i hvert fald beskæftiger os rigtig meget med her på den her sommerskole. Drift, energi, renovering samtidig med renovere bygninger selvfølgelig skaber et godt indeklima. Der er godt for brugere og beboere og ansatte, hvis der er. Temas overordnede fokusområder, det er jo det murede etage, boligbyggeri fra 1940'erne, bygningsrenovering det. Strategier for energiforbrug og energiforsyning. Hvad er så læringsmålene? Læringsmålene er at få kendskab til bygningsreglementets krav til termisk, atmosfærisk, akustisk, visuelt indeklima. Og vi beskæftiger os jo egentlig mest med BR10. Vi ville egentlig gerne have haft BR15 og BR20 med. Og det kan jo også det, der står i det bygningsreglement, vi har nu. Men det helt nye bygningsreglement kommer jo først her. Det skulle komme her midt i august, sidst i august, men det er jo næsten altid lidt forsinket, desværre. Så næste år på sommerskolen, så er det de nye bygningsreglementer, vi bruger. Men ellers bygningsreglementets krav til energiforbrug. Gå ind i BE10-beregningen, og det har vi snakket om i går rundt om i gruppen, at der ligger en BE10-beregning på den eksisterende bygning. Og den er lige blevet lavet om, sådan at den vender rigtig rent med verdenshjørnerne. Så skal vi ind på føringsveje. Føringsveje for alle de der udfordringer, vi har med føringsveje. Og få tilpasset føringsvejene til de nye grundplaner. Få lavet nogle fine skakte. Og sørge for, at føringsvejene er dels af de gode i byggefasen, men også at føringsvejene er blevet lavet sådan, at i driftfasen fungerer føringsvejene rigtig godt. Opgaven består af en BE10-beregning, tænker jeg, at I alle sammen vil gå ind over og se. Vi har den eksisterende BE10-beregning, og med de renoveringer, I nu laver, hvad ender vi så op med i den nye BT-regning. Men ellers vil jeg skyde på, at I går ind og arbejder med vinduer. Det her det er så desværre ikke en termografi af bygningen der, som I kan se. Men med vinduer.
Det her er et billede fra bygningen, da vi var nede og se bygningen i projektgruppen. Der var det vinter, så der havde vi lidt mere af den slags fugt, som vi kunne se på vinduerne. Jeg vil skyde på, at I skal ind og arbejde med tagkonstruktion, kuldebord og dagslysniveau. Så er der nogle klimamæssige eller indeklimamæssige udfordringer også. Temperaturen. Sørg for, at der er god temperatur i lejlighederne. Nabostøj ved jeg også, at I er begyndt at arbejde med. Og der er en hel del af jer, der har snakket med Nina. Og har i hvert fald fået at vide, at det er ret stort problem med i bebyggelsen nede i Flensborgsgade. Her har vi en skitse af en type ventilationsanlæg. Det ved I også alle sammen er i gang med at finde ud af, hvad skal vi have af ventilation? Hvordan sørger vi for at få det gode energi her? Om det så lige er den her løsning, I vælger, eller en anden løsning, det er jo meget spændende at se. Det billede her, det er egentlig fordi, I nok også er i nok, at I skal lige arbejde med dagslys. Det er nede fra La Sagrada Familia nede i Barcelona, tror jeg, eller hvad man har set. Der er i hvert fald fantastisk dagslys dernede. Det er nok måske ikke helt det samme type dagslys, I får i lejligheden der, men jeg synes, det er også et fint billede her. Opgaven. Hvilke installationer skal der anvendes i bebyggelsen? Hvor meget vil I bruge af det, der er egentlig nede i teknikrum? Hvor meget flytter I op i lejligheden? En radiator som den her og den der type rørføring, det er nok ikke lige som det, I vil blive så populære på, hvis det er den. hvis det er sådan, jeres installation kommer til at se ud. Jeg ved ikke om, det tror ikke, det lige så sådan ud i en af de lejligheder, I var inde i, men sådan så det ud i en af de lejligheder, vi var inde i, da vi var nede og se byggeriet dengang. Og badeværelset her. Sådan tror jeg, det ser ud. Med synlig rørføring. Hvordan er mulighederne for fremføring af installation? Pladskrav er jo et meget stort område. Vi har en hel del, vi har noget kompendiemateriale omkring skakte. Jeg tror, nogle af jer har det også. Konstruktøren har det måske, og vi har det også der. Men ellers må I sige til, hvis I har brug for noget mere af vores kompendiemateriale, som I kender fra undervisningen her på stedet. Jeres booklet. Det her det er egentlig sådan taget fra manualen på sommerskolen, manualen. De overvejelser, I skal ind omkring, og det I skal ligesom ind og have med i jeres alle de forskellige emner, som I skal have med i jeres booklet. Kommer lige om lidt, og jeg kan se, at I er kommet herude. Kommer der to ingeniører fra Rambøl og giver et oplæg omkring, hvad er deres erfaring med at lave renovering af byggeri. De er i gang med rigtig store renoveringer i Fredericia. Jeg venter lige lidt med at præsentere dem til. Information om temaer, der har jeg skrevet den øverste Danmark medlemskab. Og Danmark medlemskab
er et medlemskab, der er gratis. Hvis I går ind på danvagt.dk, så kan I melde jer til. Og her kan I se, hvad man får ud af at være medlem af Danvagt. Man får et blad. Og der ligger en stak blade til jer derovre. Jeg har også flere, hvis jeg kan se, hvad der er nogen, der har taget blade. Men det er blade, der kommer bare 10-12 stykker om året eller sådan noget. Og de er utroligt interessante. Det er jo ikke det hele, som er interessant, men der er virkelig gode artikler i de her blade hver gang. Og mens I er juniormedlemmer, som det hedder, eller fuldtidsstudenter, så er det gratis at være medlem. Lige snart I bliver færdige, så begynder så bonger ud. Så kan I med jer ud, eller få jeres arbejdsgiver til at betale for det sygt. Og så ligger der den her, som jeg også har set, den I har taget, og som ligger ude i gruppen. Men ellers er der listet op, og det er jo egentlig det samme, som er i sommermanualen informationer, som der er. Jeg kunne måske lige tage den der energirenovering design guide. Den kunne jeg godt anbefale, at I gik ind og downloade. Den ser sådan ud. Jeg ved ikke, om I kender den arkitektur, energirenovering. Det synes jeg i hvert fald, at I skal gå ind alle sammen og downloade. Der er rigtig mange gode ting. Men ellers er der jo links herinde på, og alle de forskellige forslag, vi har. Og det er jo et kæmpe emne, der er jo rigtig meget andet litteratur, som der er beregningsprogrammer. Der er en masse faktisk inde i det her område. Det var sådan lidt en lille bitte intro ind til ingeniøren nu kommer. Og jeg ved ikke, om vi står udenfor eller hvad? Hvad er det? Nej. Jeg undrer mig lige lidt. Jo, det gør det faktisk. Jeg synes, I skal lige tage, hvis I ikke har fået en kop kaffe, lige tage en kop kaffe, så inden det næste går på plads. Med mindre I har nogle spørgsmål, selvfølgelig. Ellers så kommer det nok efter det næste. Var der lige et par stykker, der gik ud, eller? Der var lige, der gik på toilettet, og rent ud. Jeg havde faktisk en madsalt. Du har en madsalt. Du har en madsalt. Ja, det er fint. Men kaffe har vi også. Det har jo været.
Ja, skal vi gå i gang? Vi har været så heldige at få besøg fra Rampen af Anker Christensen og Christian Christensen. Og det her, I har aftalt, det er, at I selv lige præsenterer og fortæller. Og ellers så har jeg et powerpoint, Christian lige her. Og det skulle være sådan klar. Ja, rent praktisk. Hvor trykker vi inden for at få skiftet svar? Her, er det på den der oppe piltaster. Godt. Okay. Og der er sådan en pegepind her. Ja. Ja. Godt. Jamen, mit navn lige er Christian Øhlers, og jeg er VVS-ingeniør ved Rambøl. Og vi blev spurgt, om vi ville komme og holde et oplæg omkring energirigtig renovering. Og vi har fået tilsendt sådan en folder her omkring jeres sommerskole, og jeg formoder, at I alle sammen har set den. Men det drejer sig jo lidt om Vesterbro. Er det korrekt? Vesterbro her i Horsens. Og der har vi lavet lidt noget renovering, som minder meget omkring den renovering, I skal i gang med. Så vi tager udgangspunkt i det projekt, vi har lavet i Fredericia, og tager det som case. Og det projekt, det hedder Sønderparken, Korskeparken. Jeg kommer til at, det gør Anker sikkert også, kommer til at kalde det Søko, fordi det er den forkortelse, der internt har været. Det I ser herop, det er sådan halvdelen af bebyggelsen, og et eksisterende facadeudtryk, og et facadeudtryk, som det ser ud efter renovering de fleste steder. Det her byggeri, det er lidt nyere, jeg husker det som noget 70'er byggeri, og det Vesterbro, det er vist noget 40'er byggeri, hvis jeg ikke husker forkert. Men altså, man kan sige, at principperne for den renovering, man skal lave, og de arbejder, man skal igennem i processen, det er stort set det samme. Det, hvad vi har tænkt os at fortælle lidt om, Anker han præsenterer sig selv lige om et øjeblik, men han vil fortælle lidt om baggrunden og de indledende øvelser for sådan nogle, altså for sådan nogle renoveringer og sådan nogle helhedsplaner, som man laver. Så fortæller vi begge to lidt om omfanget af den renovering, der laver. Altså hvilke arbejde, der er blevet lavet, og hvilke udfordringer, der har været forbundet, både i projekteringen, men også i den efterfølgende udførelse. Så fortæller jeg selv lidt omkring de energimæssige og de indeklimamæssige forhold, og også de indeklimakrav, som der ligesom er, eller myndighedskrav, som der også er i specielt i bygningsreglementet. Hvis vi når det, vi har fået sat en time til rådighed, og hvis vi når det, så har jeg lidt ekstra slides, altså nogle appetizers, hvor man kan se lidt omkring det tegningsmateriale, vi har lavet, og sådan noget, hvis man... Jeg tænker, hvis du går på, Anne... Ja, er du ikke slide-mester, Christian, så laver du også noget med det. Ja. Jeg hedder Anker, og jeg så, at jeg ved ikke, om min titel den var ophøjet eller nedhøjet, der står jeg jo civilingeniør. Det er jeg ikke. Jeg er tømrer og ingeniør fra Aarhus. Så civilingeniør er jeg ikke. Men jeg har mit primære arbejde, det går med renovering i de større bebyggelser og laver helhedsplaner og ansøgninger til Landsbyggefonden og holder bygherremøder og strategimøder med bygherrer og får alle godkendelser på plads med Landsbyggefonden. Jeg har faktisk også været en lille smule involveret i Vesterport, i hvert fald samt af fonden. Men Sønderparken og Korskerparken, det er to boligbebyggelser, treetages boligblokke, der er opført dengang, man skulle bygge rigtig mange bygninger. Der er faktisk bygget 19.000 af de lejligheder, og nogen kalder dem Syrensplanen, men det er faktisk ikke rigtigt. Men der er jo rigtig mange af de lejligheder. Det er jo det her udsat boligområde, så der er mange tarv, der skal tages i sådan en sag. Så og hensyn. Så starten på sådan et renoveringsforløb, selvom temaet er bæredygtig energirenovering, det er ikke en uden fis med det at gøre. Det er at ændre boligområdets image og fremtidssikre udlejning og så benefit energirenovering og bæredygtighed. Det er sådan noget, der bliver fyldt på. Og det tror jeg, at man i den virkelige verden vil opleve, at man starter ikke et projekt med energirenovering,
men starter i hvert fald i almindelige boligbebyggelser, fordi man har byggetekniske problemer. Hvis vi prøver at skifte Christian. Landsbyggefonden, jeg vil lige sige, at jeg synes, nu når jeg arbejder med et projekt, jeg vil ikke endnu introducere til Landsbyggefonden, men lige kort sige, fordi det er faktisk derfor, at det her det kan lade sig gøre. Fordi det koster jævlig mange penge. Som sagde, de ligger mellem 1 og 1,5 million per lejlighed, vi bruger. Så det er rigtig mange penge. Men Landsbyggefonden, det er sådan, at det er en selvejende institution, og når man bor til leje i den almene boligbevægelse, så er der nogle regler, hvordan man indbetaler til fonden. Som udgangspunkt er de primære indtægter til fonden, det er, når man har betalt de oprindelige lån ud i bebyggelsen, så betaler man andelen til fonden og noget ind til boligorganisationen. Og derfor får fonden midlerne, og det bruger staten til at styre beskæftigelsen. Derfor har de politiske system for nogle år siden for at fremme og lave en kickstart for 4 år siden, der sagde man til Landsbyggefonden, I må låne nogle penge af os, staten, og så sætter vi rigtig gang, meget gang i byggeri. Derfor vil I opleve ude i markedet, at den der kickstart, som man trykker på den gamle pukknaller, der var lidt inden den starter, der går et par år, før man siger, at nu laver man kickstart, til der kommer noget ude i marken. Og det er det, man oplever nu. Altså, vi har arbejdet i Sønderparken, Forskerparken og en række andre sager, effektivt i sidste halvanden år. Det gik udviklingstiden for sådan sager, det er 2 til 4 år. Hvis jeg prøver at skifte. Så lige kort med renoveringsstøtten. Det er jo bare lige for at komme ind på energi. Renoveringsstøtteoppen, det er opretning. Det er en bygningsdel, som ikke holder det, der er tiltænkt og lovet. Det er ikke nedslidende. Miljøarbejder, det er ikke energi. Når man snakker Landsbyggefond, det er udearealer og tryghed. Så kan man bygge utilsvarende lejligheder om, og det er der nede i Vesterport, der er der for små badeværelser. Og sammenlægning, det er, hvis man lægger nogle lejligheder sammen, for at lave en anden lejlighedsstruktur. Tilgængelighed, det er der også nede i Vesterport. Der er nogle elevatorer, og så er der forbedring og vedligeholdelse. Det er i princippet forbedring, det er nye køkken og vedligeholdelse. Det er for eksempel udskiftning af vandinstallationer, der er næsten. Og så renoveringsstøtte over dem. Et struktur, så når man laver alt det der, får man støtte eller lån til. Det bliver alt for dyrt, så har man noget der driftsstøtte. Så er vi lige fået det med, at det er de mekanismer, der er inde over på de her sager, når man laver det her. Og derfor er det jo, hvis man ikke selv har pengene, så dem, der har pengene, der bestemmer, det er Landsbyggefonden. Kan næste forstå. Det, der så i de her sager har været, det er terrænarbejder. Der er ikke noget energi ud over noget ny belysning, hvor man kan spare en del på belysningen for noget kriminalitet, præventiv og tryghed. Så har vi dræne, kældervægge, på grund af vand i kælderne, der er fugt isoleret i kælderne og samt øvelse for at vi en varmeisolering på. Det giver god mening, så får man 2 fluer med et smæk, og derfor er det støttet med en andel af fonden. Kloakker er ustøttet arbejder og vandledninger, men i princippet at fjernvarme bliver også skiftet, men det er også en eller anden form for bæredygtighed og energirigtighed, fordi der er en ikke uvæsentlig varmebesparelse med det. Jeg ved, Christian, du kommer nok lige ind på det her varmeunit ind i lejligheden. Ja. Så har vi skiftet tagdækning på grund af nogle skader i taget, og fordi den skulle ned til noget ventilationsanlæg, så er vi i samme lejlighed, så skifter vi isolering, og derfor er der også en vis andel af støtte til isolering der. Så er rigtig mange steder, der har vi haft nogle betonskader, så vi skifter faktisk hele facadeelementer. Som udgangspunkt, man hejser en facade ned, åbner ind, tager hele facaden ned i betonelement, hejser betonelement ned, kommer et nyt op. Så der er også noget energi. Så vinduer, det er noget, der rykker rigtig, rigtig meget. Der får man nogle virkelig gode vinduer i. Entrédøre, dør mellem lejligheder, der rækker inddækket af altaner, og dørtelefonen er kommunalt primitivt, det er ikke noget med miljø at gøre, og så får vi også opgraderet kælderen. Jeg har lige sat 2 billeder ind i op til højre, bare lige for at I kan se forskellen på de hovedprincipperne i tilgængelige og renoverede boliger. Den nederste er i princippet den eksisterende lejligheds indretning, det vil sige renoverede boliger, der har man køkken og badeværelse, det ligger ud til facaden. Og man har dem midt for lejligheder. Og for oven, der har man ombygget lejligheder, der flytter man de hårde kerner ind i midten, for at få dagslys adgang til de primære rum, altså opholdsrummet. Det er trenden i øjeblikket, i hvert fald de projekter vi har, det er, at kerner, installationskerner kommer i midten af bygningen, og man får installationerne samlet der. Ulempen her, hvis man nu har lejlighedsskilt på, det er, at der er faktisk stadigvæk en midt for lejlighed, og det er man lidt ked af i fonden og generelt udlejningsmæssigt, fordi de ikke er gennemlyst. Det har vi i begge modeller, men det er noget med, hvordan det kan lade sig gøre for det skal sammen.
Så det er egentlig den del af det. Vi kunne godt lige prøve at tage det næste, Christian. Så har vi oplevet, at der var nogle nymæssige problemer imellem lejlighederne. Det er ikke i sig selv støtteberettigt, men det er jo op, når man arbejder med en bygningsdel, tænker man lyd. Badeværelse og køkkener bliver skiftet, vandinstallationer bliver skiftet, varmeinstallation, der kommer en ny varmeunit i hver enkelt lejlighed, som ikke har varmetab ude i terrænet, som den enkelte lejer skal betale. Man laver afløb og kloak i terrænet, man skifter noget el, og man laver forbrugsafregning for at motivere lejer til, og hvis man kan selv se sit eget forbrug, og det taxameter, det kører, så har man måske lidt en anden tilgang til det, end en anden løber, hvis det ikke er mod på det kolde vand. Og så er det tilgængelige boliger. Det er hovedelementerne. Man kan lige se til højre den eksisterende facade, og et element, der er præfabrikeret med murværk på, og det hele bliver hejst op, som jeg tror, det er 7,5 meter lang. Det fungerer egentlig okay. Det kan være, at vi lige skulle indskyde det her med tilgængelige boliger. Det er noget med, at man installerer en elevator. Sådan til, at folk i kørestol og sådan noget, de kan... Jeg kan godt lige uddybe tilgængelige boliger, for at I får en forståelse i landsbyfolkeregi. Det er i princippet boliger, der opfylder nu gældende bygninger, som er mange laveste klasse A. Men det, man siger, det er, sådan når jeg står ude på beboermøder og skal sige til nogle beboere, nu skal I tage stilling til, om vi skal have det her projekt, så plejer vi at sige, at en tilgængelig lejlighed, det er en lejlighed, hvor en selvhjulpen kørestolsbruger kan komme fra parkeringsplads frem til, op til, ind i, rundt i og ud på en åben altan. Det betyder sådan på andre ord, at det er bygningsrådet her klasse A i bygningsrådet, men opererer så i landsbyggefondregi en vendediameter på 1,5 meter i entré, køkken og bad, og på den ene side er en dobbeltseng i et værelse, og en lille snæver plads på den anden side af sengen kan man acceptere. Og så forlanger man i situationen, at en kørestolsbruger også kan komme ud på en åben altan. Det vil sige, at altanen skal have en størrelse på mindst 1,5 meter i vendediameter ude på altanen, når en kørestolsbruger kommer. Det er som hovedprincippet i tilgængelige boliger. Det er ikke hæve-sænkeborde, det er ikke det er pladsforhold, men det er ikke decideret handicaplejligheder. Og det er for, at man skal differentiere beboersammensætningen ude i boligområderne, og for, hvis man bor i et boligområde, for at man, hvis man bliver lidt ældre og lidt besværet, kan blive boende i området. Og det er også en af sine incitamenterne i Vesterport. Ja. Så kan vi så sige, hvis vi skal opsummere, hvad Landsbyggefonden siger til energirenovering. Hvis man læser deres regulativ anden, så støtter de renovering af hensyn til politikere, men i princippet kan man ikke søge en sag i Landsbyggefonden for at sige, nu vil jeg have energirenovering i mit hus. Det har en rigtig, rigtig svær gang på jorden. De Landsbyggefonden støtter, som følger arbejde, selvfølgelig. Og det, vi har fået isoleret kældervægge, nye facader og vinduer, tagisolering, varme- og vandinstallationer i et eller andet omfang og ventilation. Ventilation er jo rigtig meget vindeklima, det kommer Christian rigtig meget ind på. Men det er den, som, når man snakker Landsbyggefond, almene boligområder, det er det, som indgangsvinkel til at lave energirenovering, er, at der skal være et byggeteknisk problem til. Hvis jeg lige skal dvæle lidt ved de der oprettelser og arbejder, som i nogle sager, også i Vesterport, har været en diskussion, det er, hvis du har nogle kolde vægge, du har dårlige ventilationsforhold, du har kulderbroer, du har nogle temperaturforhold, du gør, du får kondens, dermed får skimmel på vægge i en væsentlig grad, som påvirker indeklimaet, og det kan ikke løses ventilation, så støtter man en facaderenovering. Jeg har en sag lige at starte op på, skal vi kontakte på i går, hvor vi piller facademuren ned på 190 lejligheder og rykker en ny skalmur frem. Så det ses også i renoveringsstøtteordningen, men der skal være en ikke uvæsentlig begrundelse for det, vil jeg sige. Ja, der er ikke sådan, at jeg kommer rundt lidt, det tror jeg. Er der nogen, der har nogle spørgsmål lige til den her lille introduktion? Altså hvis man skal have en idé om, hvor lang tid sådan noget tager. Nej, jeg tænker på, hvornår et projekt er gennemført. Jo, men altså, så tror jeg, I tager hele spektret. Okay. Jeg startede med sagen i 2007,
Vi har afleveret den første, vi kører i klumper med udbud af ca. 300 millioner stykker. Dem har vi så, det er det ikke. 10? Ah ja, det er nu lidt mindre, men altså. Ja. Vi kører sådan nogle pakker af det, men med et par hundrede, 200, omkring 200, det vil sige, rundtag 200 lejligheder. De første afdelinger blev afleveret sidste år. Og vi er startet op på en her fra en måned siden, og vi starter op på en om ugen. Det tager typisk sådan 200 lejligheder, det tager med udearealer, det sidste, så tager det små to år. Alle lejere er genhuset i de her sager. Og det er der mange ting til, men det tænker man jo også lidt over, fordi man er lidt strategisk på nogle punkter. Det går på, at du skal tage så mange hensyn til lejere. Vi har jo gennemført køkken-bagerenovering i rigtig mange lejre her, hvor lejere bliver boende. Men man slipper for vildt de der toiletforhold og badeforhold. Og når man skal lave ventilation, skal man rundt i hele rum og skifte vinduer. Det er faktisk ikke muligt at bo. Det vil jeg så sige. Det er barskebøjer. Og man deler jo genhusningen op i nogle principper. De renoverer et lejlighed, det er en midlertidig genhusning. Det vil sige, at det kommer et flyttefirma, man pakker selv ned, kører ud på et depot, får et genhusningslejlighed, bor man, man betaler sin oprindelige husleje. Den der lejlighed, man er færdig at komme flytter, man fører helt skidt tilbage, så pakker man ud. I de ombyggede boliger, der siger man leje op. Og det er selvfølgelig lidt en motivationsfaktor, der er negativt, når man skal stå på et beboermøde og sige, 25% af I skal sige ja til det her, så skal I flytte. Det er sådan, der skal man bruge lidt strategi for det. Men rigtig mange bliver jo i boligområdet, om en del flytter tilbage til en renoveret tilgængelig bolig. Det er jo ikke sådan, man har en speciel tildeling til en renoveret tilgængelig bolig. Så der er ikke en visitation til det. Men alle bliver genhuset i de her sager. Og det koster 50.000. Var der sådan en decideret afstemning? Ja, altså de her sager, hvis nu jeg prøver sådan proces og samarbejde, den kan jeg lige tage her. Og altså, jeg ved ikke, om det sådan falder ind over emnet, men og så kan jeg tage tidsforløb samtidig, ikke? Det der starter med, det er, at bygherren siger, at vi har nogle udlejningsproblemer, vi har ved at have lidt dårligt omdømme i sådan et boligområde, og vi har nogle byggetekniske problemer, og vi vurderer, at de er så tunge, at dem kan vi ikke selv løfte økonomisk. Så vi skal lave en ansøgning til Landsbyggefonden. Så laver man en ansøgning om boligsociale indsatser, det vil jeg også kunne køre i Horsens. Det er en helt parallel, det er sådan beboerhåndtering, beboerrådgivning og sådan noget. Der er ingen anlægskrone af det. Det udløser en ansøgning, hvis man får nogle beboerrådgivning og aktivering og beskæftigelse. Så starter vi med at lave teknisk grundlag, det vil sige at lave tilstandsvurdering af budgetter til fonden. Det vil sige teknisk økonomisk grundlag, det bliver sendt ind i fonden. Og der er en relativt lang behandlingstid, så kommer fonden på besøg, kigger på det og siger, at det er jo rigtig godt skidt det her, og nu er det rigtig godt. Nu skal I lige lave noget andet, og så skal I lige rette til, og så er det altid. Så skal det passes til. Der er altid nogle nuancer, for hver sag er unik. Man kan ikke sige, at hvis vi gør det ene en gang, så vil vi gøre det den anden gang. Det er en konkret vurdering af en afdelingssituation. Og så siger beboerne som bygherre, ja, i princippet en almindelig boligafdeling, det er det samme som man har til eget parcelhus. Man har nogle indtægter, man har nogle udgifter, så skal man beslutte, om man skal have det. Det er bare flertal, der beslutter det her. Det er flertal, der betaler husleje. Så det er beboerne, der som udgangspunkt skal sige ja. Og det vil sige, at sådan en godkendelsesprocedure, typisk på sådan nogle sager her, det består af, at man laver et teknisk grundlag. Landsbyggefonden ligger til det. Så laver man noget af det her skema af, det vil sige budget, det er teknisk dokumentation, det skal kommunen se. Så bliver det sendt til kommunen, så laver man noget af det her skema af, det skal godkendes til kommunen, fordi kommunen skal få noget garantiet. Så siger kommunen, nu har jeg godkendt det forhold, vi tager, nu har vi godkendt skema af. Så sender jeg besked til Landsbyggefonden, så godkender Landsbyggefonden skema af. Så går man ud til beboerne og siger, eller parallelt med, nu har vi det her projekt, det ser sådan og sådan ud. Jeres lejlighed her kommer til at se sådan, og det koster så og så mange penge i husleje af lejligheden. Det vil vi gerne have, at I lige tager stemme til, om I kan lide det eller ej. I skal vide, hvis I siger nej, så er der nogle alternativer, I stiger i husleje alligevel, fordi der er nogle ting, der er nødvendige at lave. Det er jo game. Så langt de fleste lejere siger ja, og typisk som sager har vi oplevet 75-100% siger ja, selvom der er 25% tilgængelige lejligheder. Så går vi i gang med at projektere. Så laver man et udbudsmateriale,
har myndighedsmøder, har byggeudvalgsmøder, men nedsætter byggeudvalg blandt lejere og måske nogle blokambassadører, hvor man har nogle sparringsmøder, og man diskuterer tingene sammen med bygherrens tekniske organisation. Så begår man i den proces et udbudsresultat, det vil sige tegning og beskrivelse, som alt bliver sendt i EU. Det er lidt træls, men det er jo referenceprodukt og materialebeskrivelser, når man ikke rigtig laver andet, det er meget detaljeret. Det kan godt give nogle udfordringer. Det vil sige, at man udbyder, man får priser ind, man forhandler ikke med tilbudsgiver. Vi har jo ret omfattende tilbudslister. Så laver man indstilling og ser, om det er på plads, når man har overholdt sit budget. Så laver man noget i at skille B, og så får den samme udkendelsesmølle på kommunen og landsbyggefonden, ikke ved lejer. Så går man i gang med at bygge. Og så er der gået 3-4 år, og så bygger man. Og så skiller vi aktionøren ud, fordi han ikke kan starte i morgen. Fordi nu har vi ventet længere. Det er sådan det foråret. Så det tager. Hvis det går rigtig hurtigt, så går det. Jeg sagde, at vi starter på 7, som vi er ved at afslutte. Så det tager altså nogen tid. Men det er det, jeg kan sige. Der er nogle, hvis man lige tager de her sagstyper, der er nogle mindre sager, hvor man lejer ikke kan blive boende i lejligheden for massivt skimmelproblem. Så der har man lidt en anden speeder. Der kan man godt køre den noget hurtigt igen. Men i byggeprocessen er der jo også efterhånden rigtig meget fokus på arbejdsmiljø, projektering og udførelsesmetodikker. Vi har arbejdstilsyn, der nakker os lidt i nakken nogle gange, fordi de siger, at hvis jeg har en 3-opgangs boligblok, der står med en luftrammer i den ene ende af kælderen, så må der ikke være noget håndværk i den anden ende af kælderen på 3. sal eller anden sal. Så tager jeg jævla lang tid at bygge processer, om man skal arbejde. Men det har vi udfordringer med. Men der er en byggeproces, der er jo til en traditionel afleveringsforretning, hvor man siger, at lejer flytter tilbage opgangsvis eller blokvis. Man laver en samlet aflevering til sidst, det vil sige, at alt juridisk har én dato i de her situationer, det vil sige én afleveringsdato, der er 1 og 5 års eftersyn. Og det vil sige, at når lejer flytter ind, så indgår man til drift opgangsvis, men ansvarsmæssigt i forhold til entreprenøren er det, når man afleverer den samlede sag, det vil sige, at entreprenøren har 1 års afhjælpningsperiode og 5 års afhjælpningsperiode. Så når det lige skal siges, det sidste ting her, det er en part af det her byggeskadefond. De her sager, de omfatter byggeskadefond, der bliver samme skematik. De kommer så at lave deres eftersyn af hensyn til i princippet en forsikringsordning på byggeskade. Hvis vi har lavet en skidt, eller entreprenøren har lavet en skidt, eller der er en skyld med forhold, ingen kan være for. Der har været lidt med en anden pladebehæng, vi har stødt på det, men der var en anden facadeplade, som var lidt magnesiumoxid, som tog fugt, som kørte her lige pludselig i varefloret. Og der er der sådan en, bare lige sådan, hvis der er behov for det. Sige det lidt her, den 6. marts kl. 14.34, der fik vi en mail fra Landsbyggeherre Byggeskadefonden, at de nægtede at modtage, hvor der var facadeplader i med magnesiumoxid, fordi der viste en byggeteknisk problem, så bygherren var klar det med entreprenører og rådgiver. Så en fredag eftermiddag, vi skulle aflevere 2 byggesager om mandag, det giver altså panik på. Men det er jo nok forsikringsselskabet smart, at de passer på deres penge, lad os sige det sådan. Så det kan nogle bønninger, og der er nogle sager i Aarhus, hvor vi kan lade sagerne ned igen, efter de er lavet. Vi kørte frisag stort set. Vi har nogle ventilationshuse, hvor der er lidt enkelte plader med magnesiumoxid, som jeg sagde. Men de kommer jo også. Man har et nyt byggemateriale, et nyt produkt. Det har alle godkendelser på plads. Det er lavet i Kina. Jeg ved ikke, om det var blandeforhold, det var forkert, eller dokumentation, men alle dokumentationer var i orden, som man hører i hvert fald, men har bare ikke undersøgt i godkendelsesproceduren for optagelse af fugt for luft. Så det er drøbet med vand ind i lejligheden. Det koster jævla mange penge. Det var 500.000 kvadratmeter, tror jeg, der er brugt i løbet af 2 år. Det koster rigtig mange penge. Har jeg mere? Det var ligesom lige over til højre, sat lige en tidsplan ind. Det er princippet, man siger til lejer, når man laver et beboermøde. Nu har vi et afdelingsmøde. Det første linje, hvis I kan se det, der siger I ja. Og hvis I siger ja, så projekterer vi, og vi laver det her prækvalifikation af begyndt at udbudsprincipperne for at annoncere det i EU-tiden for at finde aktører. Så holder vi et byggeudvalgsmøde. Vi laver udbudsmateriale, og vi holder udbuddet. Vi holder en prisafgivelse og licitation.
og vi laver indstillinger af skema B, og så godkendt skema B, og så forventet byggestart. Og der kan vi se, den her tidsplan, der har vi sagt, jamen vi har her afhøringsmøde den 7.11., og vi forventer at gå i gang med at bygge i anden kvartal 14. Så det tager altså noget tid. Og der kan man også sige, at sagerne skal have en vis volumen for at kunne håndtere det her på den måde. Ja, så tror jeg, jeg har udnyttet min taletid. Ja, du har lige to slides endnu, Anker. Ja, altså udfordringen med facader her, hvis vi tager og principper, de var med massive kulderoer. De var lavet de oprindelige elementer som betonelementer med hen over under vinduerne, og så var der fyldt ud med vinduer imellem. Vi udbydede faktisk tre modeller. Den ene, det var trækassetter, altså tage facadeelementer ned med trækassetter, eller tage facaderne ned og lave trækassetter og hejse dem op som prefabrikeret. Så lavede vi en løsning, hvor vi egentlig beholdt de gamle betonelementer og beklædte dem udvendigt for at lave isolering. Og så havde vi alternativt med teglmur på element. Og vi udbyggede parallelt. Det gav nogle lønninger med entreprenøren, men vi fik priser ind, og det var selvfølgelig dyrere at lave betonelementer. Men Landsbyggefonden ser gerne også en robust løsning. Dermed ikke sagt, at I kan gå med til det andet. Men det blev betonelement, og der var, jeg ved ikke, om der næsten lige har haft, jeg har i hvert fald haft element, der, ja, der står et element. Så blev det så udviklet dels under projektering, men dels med entreprenøren. Så de bliver lavet, så de dækker over to rum. Man har vindue, man har tegl i facaderne, man har isolering, man har en bagmur, man har nogle montagebeslag. Og det der brystingsbrunt, der har man faktisk i stedet for at lave en træbeklædning mellem vinduerne, har man lavet en betonplade bagved, som bliver beklædt med en glasbeklædning. Fordi så er man færdig i første hug. Altså, man skal ikke så mange operationer over. Vinduerne havde man arbejdet i at montere på forhånd, det er opgave, men det er jo simpelthen for risikabelt. Så har vi jo selvfølgelig sagt til entreprenøren, at du tager lige de der elementer ned som til venstre i opgangen, dem tager du lige ned en formiddag, og så har du de nye om eftermiddag. Og så er det lige færdigt til aften. Ellers lægger du gulvet af for flugt på vand. Det er selvfølgelig en udfordring, for det lykkes ikke ret tit. Det lykkes næsten aldrig, men det lykkes ret hurtigt. Og man får lidt ondt i maven, hvis du kommer ud i en vinterdag, og skal se parketgulvet, hvor hele skidtet det står der, og det står åbent. Men det bliver jo dækket af, men vi kan ikke holde det op varmt. Så det er sådan lige på kanten af, hvad der går. Men det fungerer rigtig godt, og de har fået en god rutine for det. Det er også en ret dyr løsning. Jeg tror, det koster 7.500 kr. For kvadratmeter, hvis man regner nøgtern for kvadratmeter. Så har du en fordel med. Var det den dyreste løsning, den her? Det er bare den dyreste løsning, men det er faktisk, vi parallelt havde en sag, hvor vi valgte, og vi udbyder jo pakker. Så en anden sag lavede vi en anden løsning med naturskifer udvendigt. Og hvis du begynder at tage regnmaskinen og lægge tingene sammen, så er det ikke det, der flytter ret meget. Det er nogle få millioner. Det er ikke noget, der rører. Så det er sådan lige, at hvordan bygningerne egentlig er bygget, som nede på for eksempel Vesterport, der er det rigtig skidt løsning, eller noget af tårer, fordi det er pælefunderet, der er på trætpælen, ikke? Så det er rigtig godt skidt dernede. Så det kan nok ikke løfte så meget. Men sådan er det. Må jeg lige høre til det arkitektoniske udtryk? Ja. Altså det er jo ikke lagt fast, når I udbyder det. Jo, altså det kan jeg godt tage. Det arkitektoniske udtryk blev lavet sådan, at området de er ingeniørrådgiver og bygherrerrådgiver. Så blev der lavet en arkitektkonkurrence i EU, hvor vi havde fagdommer på. Og der kom 5 forslag sat et par dage ude på hotel og kigge på det sammen med fagdommerne, og de kom og fremlagde deres fortræffeligheder. Det blev lavet pointgivning, og så blev der et udpeget vinder. Vi udbyggede begge boligområder samlet. Og teamet, det kan vi godt lige sige her, det er den ansvarlige arkitekt, det er Aarhus Arkitekter. De har SAG arkitekter som underrådgiver, og Christine Jensen tegnes det ud på landskab. Det er set op på den arkitektoniske del. Så det er det team, der har designet, hvordan bebyggelsen skal se ud, og landskabet skal se ud. De ombyggede boliger har de også fået ret langt ind i. Det er deres idéoplæg til ombyggede boliger, der blev vist her. Der var så andre, der kom på den idé også, men der var også andre, der havde andre idéer. Men den anden fagdommernes fingre nedad på
på et af projekterne var, at man disponerer vinduerne, altså de opholdsrummene blev liggende ude på facaden, og derfor lysforholdene var for dårlige. Så det gav den sag lidt negativt, at man ikke havde rykket kernerne i ombygget til gengæld i hovedet. Så ligger der også rigtig meget i, at hvordan får man bruttonettofaktor på boligarealer gode nok. Altså, hvis man laver tilgængelige boliger, så skal man altså ikke tænke på at lave en medmindre man synes, at man har en rigtig god lejer, der lejer sådan noget. Altså, man skal ikke lave store kanapper i opgangen eller sådan noget. Adgangsareal bliver delt ud på boligens areal, når man regner husleje. Så bruttonettoareal, altså det effektive boligareal, er ret vigtigt, når man kigger på sådan noget her. Det er det faktisk i alt byggeri, altså kontor. Så altså, arealerne skal være gode, og derfor er der nogle ombygninger, hvor man får en for dårlig bruttonettofaktor, hvis adgangsareal og trapperummet er for store, eller vaterummet bliver alt for store, så kommer man til at betale husleje af for meget adgangsareal. Men det er sådan nogle øvelser, der ligger og bliver evalueret på. Nu sagde du, at I var både ingeniørrådgiver og bygherrerådgiver. Ja, det er lidt utraditionelt. Hvordan hænger det lige sammen? Det hænger sammen med, at vi har haft nogle rigtig gode samarbejder med de her gode organisationer. Så det, vi startede alle de her sager, så blev det skudt sammen. Det var en periode, hvor vi kunne lave noget medicinsaftale. Så havde vi det sådan. Alle de sager her er jo under konkurrenceudsat. Det er svigaftaler også. Men det er rigtig mange konstellationer i øjeblikket, hvordan man laver de her rammeudbud på rådgivningssiden. Rigtig mange af udbud i øjeblikket, det kører på rammeaftaler, hvor man udbyder, man har nogle stykker af, hvor man har en 3-4-5 rådgivere, man nu har fået udvendt. Og så laver man minimum i princippet, så går man ud til dem, der har rammeaftalen, så er der en hardcore, stort set proces og pris på og tilbage efter. Det var der også her på Vesterbro. Men vi støber rigtig mange af kunderne til Landsbyggefonden på en del sager. Men bare for ligesom at forstå det helt rigtigt, er det sådan, at I har to kasketter på? Eller Nej, vi har situationer, vi kan ikke undgå, men det er normal praksis. Men det er normal praksis faktisk i branchen i øjeblikket, at der er en rådgiver, der frembringer grundlag til en Landsbyggefondssag. Det grundlag bliver sendt i rådgiverudbuddet, vedlagt rådgiverudbuddet, og den rådgiver, der er med til at lave grundlaget, er ikke en her bil, kan også være med til at bygge.